Hvad så guys, og velkommen til den her video. Inden den lige starter, så skal jeg huske at sige, at jeg har droppet noget nyt merchandise, der står uff på sin hoodie her. Og den er altså fucking nice. Jackson.dk, gå ind og tjek den ud. Og så har jeg altså også en Monner t-shirt. Monner! Og det er selvfølgelig mig med det lækre gyldne hår og den lækre krop og sådan noget der. Det er en til en. Så ja, hop ned i beskrivelsen under Jackson.dk, gå ind og tjek den ud. Det er freaking nice. Og der er også en anden t-shirt, som jeg ikke lige har på lige nu, men den kan I gå ind og se. Og så hvis den her video her, den kan ramme 5.000 likes, så må jeg lave en anden video med en super drømmebeat. Nu ikke mere om det. Nyd videoen. Alright, hvad så sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Jeg står i dag et lidt personligt sted. Jeg står udenfor, og der regner, og det er pisse træls. Men jeg tager hjem til min kammerat Gorm. Jeg blev jo 18 her for noget tid siden, og jeg har også min bil. Den står faktisk lige derovre. Men vi skal se på en lidt anden bil i dag. En, jeg har snakket rigtig meget om, og den holder faktisk lige herinde bagved. Det kan man godt sige, det er min drømmebil. Og nu sker der noget her. Nu skal vi lige... Ja. Svinet. Skal vi ud og køre en tur, eller hvad? Ja, lad os gøre det. Alright guys, vi sidder inde i Tesla nu. Grunden til, at jeg gerne vil lave den her video, det er fordi, at som en måske overrasket for nogen af jer, så har jeg faktisk aldrig siddet og kørt. Jeg har siddet i en. Jeg sad lige for et par dage siden. Men jeg har aldrig kørt i en, og jeg har aldrig fået en tur i en. Jeg tænkte sådan at lave min første experience her sammen med Gorm i hans Tesla. Og det er en P85D. Vi kan sige, det er en performance med ludicrous mode. Vi kan sige 0-100. Det går ret hurtigt. Og så er der selvfølgelig et stort batteri, og så er det så... Dual Wheel Drive. Og så er der nogle forskellige modes herinde. Der er jo selvfølgelig den kæmpe iPad Pro næsten. Der er Acceleration Chill, Sport Insane, Insane Plus. Vi skal nok op i Insane Plus, tænker du ikke det? Jo, vi skal i hvert fald ud og prøve lidt af det, vi er. Lidt af det hele, ja. Og så er der Steering Mode. Det ved jeg sgu ikke lige være. Men jeg skal også prøve den senere. Og vi har en lille GoPro der, og det tænker jeg faktisk lige at få tændt. Fordi så kan vi lige cruise lidt rundt og snakke lidt, og så kan jeg lige... få introduceret, hvad der er lidt af hvert, fordi jeg aner ikke noget om Tesla, men den er fucking lir. Okay guys, tror det er optaget nu. Jeg håber, man kan se os og sådan noget der. Men skal vi ud, cruise? Ja, det skal vi. Skal vi da? Første driving. Oh my god. Jo. Det kan da godt larme lidt. Men skal vi, jeg tænker da, vi skal finde en motor, hvor vi lige kan gå ned af affyringsrampen, og så lige tænde på 0-100, hvis det er muligt. Ja, det bliver vi nok nødt til. Så godt at gøre det på en landevej, tænker jeg. Ja, det var P85D'eren, som var performance og dual wheel, eller dual motor. Var det 700 hestekræfter, den havde, eller sådan noget? Ja, 700 hestekræfter og 1000 Nm, så vejer den 2,2 tons, så den står godt fast. Ja, det er det, så den glider ikke lige ud. Smart ved en Tesla, der er jo både foran, der er jo ikke nogen motor, så der er jo bare plads til, at man lige kan have nogle... Du har været på roadtrip, så du har haft noget puder og noget dyner sådan foran, har du ikke? Jo. Jo. Der er plads til det hele. Eller to ekstra rammer cola, hvis man kører over grænsen. Over grænsen, ja. Så der er særover, guys, bag selve, der er jo fuldstændig digital panel. Der er der slet ikke noget analogt i den her bil her. Så der kan man også bare se, hvor hurtigt man kører. Man kan se om der er andre biler på vejen, kan man ikke også? Jo. De popper op. Kommer foran her nu. Men nu kan vi se, der kommer nogen derop. Og så er der selvfølgelig også, det er jo så Model S'eren, så det vil sige, at den er gratis 4G, så længe bilen lever. Og så er der også gratis supercharging, så længe bilen lever. Vi har så der jo kun 3-4 steder i Danmark, man kan supercharge. Kan det ikke passe? Jo. Den i Jørgen. Aarhus, så København. Og så København, ja. Nej, vi har faktisk... Også en i Randers, ikke? Vi har faktisk 6 stykker. 6 stykker? Det er ikke meget. Hvis man lige tager og kigger ind på Norge, så er det motorvej nu, eller hvad? Ja, jeg tror, vi rammer lige den næste afkørsel. Den er ikke helt dum at cruise i. Og den siger jo bare heller ikke noget, jo. Det står så kun regn, man kan høre, og man kan se. Kamera, du kan selvfølgelig holde styr på, hvem der kører bag dig med kamera, hvis du vil. Charles, kalender også. Du kan også gå på internet og bestille din næste biografbillet, hvis at... lige bestille pizza. Det. Ja, det kan man sagtens. Du kan køre kameraet op, så kan du holde øje med dem, der kører bagved. Så har du... Ej, hvor er det grineren. Kan du se, om de kommer for tæt på til, hvad du synes, der er okay. Så kan man lige sidde og se den her video, mens man kører Tesla. Ja. Det er total meta. Vi har slået alt fjernsyn fra, da der blev set for meget Netflix på bilen. Gjorde du det? Jeg hørte ellers, de ville lancere Netflix på selve Model 3'eren i USA. Ja, men det skulle vist være, imens den sidder til ladning, at du kan gå på Netflix. Det er godt pas. Og det er altså derfor, at det er en kæmpe fordel at så have en bil, som har sådan en stor skærm her. Fordi, især en elbil, for der giver det jo mening, at du skal sidde og vente, mens den lader. Og der er der mange, der synes, det er et problem. Fordi at, jamen, du skal bare kunne tanke den op 5 minutter, og så skal du være ude fra den tankstation af. Men der er det altså lidt federe, at man bare kan sidde og vente, fordi man skal have en pause engang imellem. Især hvis man kører langt, hvis man roadtripper, ja. Så holder man altså nogle pauser. Der kører man ikke bare i én stræk, og så tanker 5 minutter, og så kører igen. Det er der ikke nogen mennesker, der gør. Det er sådan lidt et af de lidt dårlige argumenter for at købe eller for ikke at købe en elbil, synes jeg. Hvad er det, du siger? Nu skal vi ud og køre Ludacris. Ja, nu skal vi ud og køre Ludacris. Og når jeg sætter den i Insane Plus, så bliver jeg bedt om at tillade max batteripark. Hvis jeg prøver at gå ud af den her, når jeg sætter den i Ludacris, så vil den ikke tillade mig, at jeg gør alt muligt andet, udover at køre Ludacris. Som der kan bruge strøm, eller hvad? Ja, fordi den sætter mig simpelthen ind i en funktion, hvor jeg skal... Når jeg kører sådan her, så er det fordi, jeg ved, hvor jeg kører. Den er egentlig en banepark. Så ja. Det er lidt som om, vi kommer ud og kører bane. Kører vi så på motorvejen,
mod Aalborg. Lidt mange biler bag os. Det bliver fra 21 til 100. Ja, men wow! Og så er vi oppe på de 112. Oh my god! Yo! Holy moly! Det var det var en oplevelse. Vi sidder og kører lidt i lidt i trafiktiden lige nu. Der er også ramt af god regnvejr, så vi står ikke så godt fast. Nej, det er det. Så nu kan man også se ned på menuen, at der er jo en bil foran os lige nu. Den kan man så se hernede på. Og det, altså, der er nok mange af der nok godt kender, hvad en Tesla kan og ikke kan. Men charmerende, jeg ved ikke, altså, er der hvor mange andre biler kan det her i forhold til sådan, som der ikke er el? Ikke mange. Nej, det er det. De nyere biler, tror vi snakker 2016-17 er frem. Det er nærmest sjældent biler, der overhovedet kan noget i samme dur. Den kan vise, om det er en bil, om det er en cykel, eller en motorcykel, eller en fodgænger, eller en lastbil, der er oppe foran. Kan den se det hele? Også fodgænger? Også det hele. Sygt. Altså det er også det, der er med Tesla frem for så meget andet, som jeg er så stor fan af. Det er meget fint, du kan bygge en stor bil, der har alle mulige kæmpe motorer og alt muligt andet sjovt. Men de fokuserer på softwaren. For det er jo ligesom en mobiltelefon. Den er ikke noget værd uden softwaren. Den siger bare ingenting. Vi kører, guys. Yeah. Vi kører lige nu. Det er en kørende computer, det her. Jamen præcis. Det er så fucking genialt. Jeg elsker det. Også fordi lige pludselig der kom, altså jeg læste på et tidspunkt, der kom en opdatering, der gjorde, at du lige kunne køre 10 km hurtigere i topfart eller sådan noget der. Du kan bare få en softwareopdatering, som gør, at du kan køre hurtigere. Det er så grineren. Og der var et andet. Er det køling på batterierne nu, der... Ja, det er køling på batterierne, der kører. Ja. Og der har jeg stoppet den. Slukker det så. Det ser måske lidt arrogant ud, når man både holder en Tesla, men den holder skråt på en parkeringsplads. Ja, ja. Over sådan fem steder. Ja, arrogant. Og ved du, hvordan man kører automatgear? Nogenlunde. Alright. Hvad siger du, man gør? Du smider foden på bremsen. Bruger du panelet her ned for at køre fremad? Rådspil, Chris. Årh, de er sygt tentative. Højre fod, du bruger på bremsen, det er automatgear. Så du har selvfølgelig venstre fod klodset i siden hele tiden. Trykker på speederen, og så begynder den at rulle. Så begynder den at trille? Ja. Og det kører selvfølgelig okay hurtigt, selvom den er i chill. Åh, grineren. Oh my god. Det er Jax 101 smadrer sin første Tesla. Ja, det... Så har man da mindst det på video, det er altid noget. Den kører fandme godt, man. Det er helt åndssvagt. Det er som en radiobil, det her jo. Det skal bare ikke behandles sådan. Nej, det er... Så man bare kører den rundt ind i væggene derhjemme og sådan noget. Den bremser da sådan okay sådan selv ned. Ja, det gør den. Faktisk, hvis du slet ikke ligger pedalerne på, så du slet ikke få lov til at trille, som man kan i en normal bil. Nej, det kan du slet ikke. Og det er faktisk en af de ting, som der bliver skiftet mest ud på Teslaen. Det er bremsen. Eller ikke bliver skiftet mest ud på Teslaen. Det er faktisk bremsen. Teslaen er faktisk kendt for, at bremsen bliver rusten, fordi at den ikke bliver brugt nok. Fordi du kan rent faktisk motorbremse så meget. Men det er bare motorbremsen, når du bare lader være med at... Fuldstændig klipper bare speederen, og så sætter den der fra 110. Men det er jo også noget med, at den lader, så længe den triller, lader den så ikke også. Nej, det er noget med, når du bremser. Når du slipper foden fra speederen, går den ind og klodser med generatoren, som så suger strøm den anden vej igen. Så du får den mest effektive strømbalance ud. Den kan da se biler foran biler. Okay. Ja. Nu bliver det bare for dumt det her, mand. Bare man i Elon. Mener, vi skal op til venstre, ikke også, for at komme ud på motorvejen. Jo. Jeg så en eller anden, der er sådan, som der sådan trillede ned ad en bak, stort set. Han var oppe i nogle bjerge, og så triller ned, og så fik han strøm af det. Så kom der sådan minus på en strip. Ja, det er fordi generatoren kører. Så skubber bilen bare bilen ned selv, imens generatoren går på. Det er altid al den energi, der bliver brugt på, at den skubber sig selv ned, ja. Ja, lige præcis. Det er fandme lækkert med automatgear, når man sidder i kø i hvert fald. Så er det ikke noget med at løfte koblinger og få ondt i venstre fod. Nej, det er ikke det samme. Sidder og rykker op og ned i gearne hele tiden. Det er det. Der er store media-knapper her og sådan noget. Det er så, hvad det er, det er Voice, eller hvad er det? Det er det. Det er Siri, eller det er Elon. Det er hvem, du gerne vil snakke med. Elon. Hello, Mr. Elon. I want new car. Accelerationen i den her, den er jo bare så... Altså, nu selvfølgelig, nu kører jeg også i en Golf, men altså bare det at sidde i den også, når den accelererer. Det er bare så langt mere flydende. Lige med, at der ikke skal skiftes nogen gear, selvfølgelig. Man kan også bare se, hvor tingene blinker på bilen, men det er så lækkert, det er bare helt af digitalt, jo. Det er også det, der gør, at bilen den ikke føles så gammeldags, altså. Jo, hvis du kigger ind i en 2019 Mercedes eller Audi eller sådan noget, de ser jo fucking fede ud indeni. Men jeg kan godt forestille mig, om 10 år, så er de ikke så fede at se på indeni. De her, det er jo stadig det hele af digitalt, jo. Det er sådan, at det kommer til at være om 10 år alligevel. Så den er sådan langt mere fremtidsagtig end så meget andet. Så skal vi så lige prøve, er der ikke nogen bag mig, nej. Sætter du lige en ting. Er det bare nu? Ja. Åh, oh, shit, men det krasser også bare hele undervognen, mand. Vi kunne ikke lige gøre det så hurtigt her, fordi det er max 50, og så... Ja, så ender vi i en kø nu. Det var heller ikke helt fuld power, man. Det var heller ikke fuld power. Jeg klappede den halvt ned. Det var, hvad det kunne blive til. Det kunne være, i fremtiden, så kunne man lige sige, hey Siri, aktiver power to pilot. Det kan man sikkert i fremtiden. Man kan den finde autopilot her, eller hvad? Kan den, så snart du lige kører her nu. Så snart du får de første streger på indersiden her, så trykker du to gange ind mod dig selv nu.
så kører den selv foran bilerne foran mig. Så kan du se bilerne foran og dem ved siden af. Please keep your hands on the wheel. Men man kan ikke selv overtale, hvad? Jo. Så trykker du bare lige på bremsen. Lige okay. PT, der følger den bilen foran. Derfor lyser den blå, og det er fordi, at den ikke kan se stregerne lige nu. Det er fordi, der er så meget vand på banen. Ja, hvor er det bare no problem at sidde i kø i sådan en bil her. Kæft, hvor er det grineren, mand. Jeg vil nok sige, altså autopilot. Det er sådan et tilfælde her, hvor autopilot vil sådan give rigtig god mening. Fordi det er det bare noget, man ikke orker. Men altså ude på motorvejen, når man kører sådan 110 eller sådan noget der, så er det måske lidt satset altså, sat på autopiloten, den virker 100%. Det vil jeg nok ikke gøre, hvis jeg havde det, sådan det gør den til gengæld. Men det er svært at, det er næsten det sværeste ved Teslaen. Det er at overgive sig selv og så sige, okay, nu lader jeg bilen køre. Ja, det er, så skal man stole på teknologien. Stole på Daddy Musk. Det er for fedt, det er. Jeg tror også, er der ikke også noget med, at der er snak om, at du kan bare komme til at leje din Tesla i fremtiden, så den selv kan køre folk rundt og samle den op som en Uber eller sådan noget? Jo, altså, det kommer. Så kan du tjene penge på en bil, der står derhjemme. Det er fucking genialt, man. Så skal vi prøve 0-200, man lige ser kamera. Kom her. Okay. Kommer ikke ud der, så må du her noget. Den er i Luda Jones. Ja, der kommer ikke nogen bag os, boys. Nej, bare køre op og så hold helt stille fra 0 til 100. Herfra? Ja, fra. Så bremsen er gået hurtigt. Der er ikke nogen at vinde. Nej. Er klar? Åh, oh, GoPro, gik ned! No, GoPro! Og så er jeg på 100. Fuck, man! Oh, holy nutsack! Oh my god! Der er lidt mere træk end i golf. Oh. Jesus Kristus! Så jeg tror ikke, det GoPro der, det har lyst til mere i dag. Tror du det? Vel på det, det var jeg af. Aksja, det er lidt bedre først, tror jeg. Det er ikke GoPro. Fejler der ikke noget, tror jeg. Nej, den er ikke. Det er lige en ruske tur. Den er ikke færdig nu i hvert fald. Ej, for fanden. Alright guys, men jeg tror simpelthen bare, vi tager hjem af. Vi skal ud og træne, vi skal ud og have noget mad. Så kør hjem, og så slutter vi videoen af der. Alright guys, det var alt for den her video her. Jeg vil gerne sige tak til Gorm for at låne med hans Tesla. Det var fandme jord, mand. Og det er fandme ikke sidste gang, jeg skal ud og køre den her. Jeg skal også lige prøve, hvor det ikke regner. For så kan man helt høre, hvordan elbiloplevelsen er. Fordi det larmer lidt med alt det der regn der. Det larmer selvfølgelig mere end bilen. Men ja, tusind tak til Gorm for at lege Teslaen. Der er link til hans Instagram nede under. Så husk lige at følge den, som tak for lånet selvfølgelig. Og så ses vi bare i min næste video. Det kan være, at hvis I gerne vil se nogle flere videoer, hvor ude og enten at køre Tesla eller andre former for biler, så kan gerne smide et like, så jeg kan se, er det noget, I er interesseret i at se. Så vi ses i min næste video. Hey.